Se, mor, der kommer julemanden. Ah, min lille ven, det er pulemanden. Er I klar til en smaskvåd jul med pornopærer? Med pebernødder op i fisserne. En ordentlig dingle pik med nissehue. En rigtig pulekalender. Oh, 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 oh. Det bliver dejligt. Hold da kæft. Hey, hvor skønt. Jeg vil jo gerne byde jer velkommen. Det her, det er jo min egen lille julekalender, om så at sige. Den hedder Jul med Pornopær. En rigtig pulejul. Og jeg skal love jer for, at vi skal både have pebernødder op i fissen og nissehue på pikken, og der skal laves juledekoration, og der skal laves en masse ting. Så jeg har glædet mig sindssygt meget til det. Så jeg håber, I er klar. Men skal vi ikke bare se at få kommet i gang? Man kan jo ikke holde jul uden en rigtig julepave. Så, kom lige over med den. Ja, så du det, Lars? Ja, for fanden, Per. Det er sgu da mega fedt, du har fundet på at lave en julekalender. Ja, jeg synes også, det er en god ting. Det kunne du vel godt lige have sagt. Du ved det sgu, jeg har sagt det mange gange, Lars. Men Lars, prøv at se, det er godt nok skum. Det er en rigtig skumfisøl. Du ser her, Lars. Så drikker vi da en rigtig pornopærkop, du. Dinglepik. Så det kunne du rigtig godt tænke dig, og det får du ikke. Du kan ønske dig det til jul. Det kan du. Lad os med på Arne. Vi kender jo godt humlen i forvejen, men den er sådan lidt... Den er sådan lidt fislunken. Ved du hvad, Lars? Skal vi se at komme i gang? Jo, selvfølgelig. Vil du følge med herovre? Lars, vi skulle have tændt en juledekoration. Det har jeg bedt dig om at lave jo. Per, du har jo... Jeg har ringet og sagt, at jeg skulle komme. Så du har ikke lavet den, eller hvad, din dinglepik? Nej, jeg laver sgu ikke. For helvede, Lars! Jeg skal sgu da også gøre det hele selv, for helvede, din dinglepik. Og så har vi noget her. Helvede. Det er så tyk som dinglepikken. Det er mere, Lars. Nu skal I se, hvad vi skal bruge. Du har et dejligt stykke indtræ. Skår den over. Hold kæft, den er hård, Lars. Ej! Så kører vi, du. Skal man ikke bruge hele pakken? Skal man bruge hele pakken? Jeg får sgu da aldrig moduleret ind i en dinglepik. Ej! Men Lars, man kan jo godt se, at jeg gik til... Ej, for helvede. Så kører den nu. Jeg har noget, jeg skal bruge. Så kører den nu. Så er det kraft, det vi lavede. Ved du hvad, Lars, det kunne du ikke have gjort derhjemme, for du kan slet ikke bære sådan en hammer her, så det er sgu meget godt, jeg gør det. Hvad siger du så? Der er det, man kalder en solid bund. Så er der lavet en solid bund. Prøv at se, hvor jævn den er. For helvede. Jeg har lidt problemer med familien derovre. Ja, de har det godt, heldigvis. Så skal vi have kalenderlys i. Det er noget, det vi starter med, fordi vi skal jo sætte den lige midt i centrum. Til os. Ja, det kan du godt. Og det planter vi solidt i midten. Og jer derude, husk nu. Der er ikke noget, der er forkert, når man laver en juledekoration. Vi kan simpelthen komme alt på. Vi ser, hvad har vi ellers. Der er du godt komme en monster på. Vi ser, vi sætter den sådan her. Ej, hvor er det? En monster. Kan man have to lys i, Lars? Du kan få nogle pebernødder. Og vi skal jo sørge for, at man ikke bliver gravide. Så vi kører den her over. Så er der kraftedeme kommet præsending på den, du. Så er vi ved at være færdige, Lars. Det er vi. Vi har ikke en skid, Lars. Du tænker ikke på en skid. Du kan ikke tage noget med, så må jeg jo finde på det selv. Jeg har overstand her. Altså, der er ikke nogen jul uden sne, jo for helvede. Og i Danmark her, hvor vi bor, der må man jo sige, der er kraftedeme aldrig. Jeg sniger ikke mere. Så der skal være stoppe med sne på den her nu. Ja. Så den er faktisk klar. Men vi kan ikke tænde den i dag, Lars, fordi den skal lige sætte sig. Den skal ikke gå i stykker for helvede. Ja, det er jo den 1. december, hvis... Prøv at høre, hvis det er den 1. december, Lars, så gør vi sådan her. Jeg har da fuldstændig glemt nissen. Bummelum nu. Hvad siger du så, Lars? Det ser godt ud, Per. Det er den 1. december. Og så lader jeg gerne noget at sige, Nina. Husk at se mad igen i morgen. Og husk, skal der jules, så skal der pules. Vi ses. Vi ses, Per. Førn din dinglepik. For helvede, Lars, vi skal ikke glemme vejret. Vi skal jo tænke på julevejret. Fortæl os lidt om, hvad det er, vi kan forvente her, når vi står og venter på, at der skal komme sne ud over det hele. Og der må man sige, at Randers, det ligger lige i pletten. Der er sne over det hele. Men det ligger meget, meget, meget lokalt i Randers. Alle andre steder, der er vi helt op på næsten 20 grader. Global opvarmning. Jeg ved ikke, hvad det er, men måske er det rigtigt. Og på Sjælland, der er selvfølgelig også dejligt varmt. Det er næsten ligesom Bahamas.
Når den fast står ørerne. De ligger og svømmer dernede. Der er nogen, der har væltet en ølvogn. Så Johnny, Cole og alle de andre, de skal afsted. Og det skal jeg også nu. Vi ses. Vi ses, Lars.